Tak til før, hold dem på. Tak så. Også mit forhånd, han har. Og det her, kan du holde det også, det her? Ja. Okay, kom så. Emma, kan du gå herfra? Emma, kan det ikke komme ud? Det er bedre. Hej. Jeg tisser ikke endnu. Jeg tisser ikke endnu. Ja.